Yes, jeg skal bevise forsætning 3,3, som hedder lille a divideret med sinus til a, lige med lille b divideret med sinus til b, lige med lille c divideret med sinus til c. Og hvis nu vi tager udgangspunkt i vinkel a, så ved vi, at en halv gange b gange med c gange med sinus til a, det er det samme som, hvis nu vi tager udgangspunkt i b, så er det en halv gange a gange c gange med sinus til b. Og det vi kan her, nu kan vi begynde at, vi kan se, at der er c på begge sider, så dem de går ud med hinanden, og en halv går ud med hinanden. Så det vi har tilbage, det er b gange sinus til a og a gange sinus til b. Og så skal vi til at rykke rundt på lighedstegnene. Så vi siger b, så rykker vi sinus til a herover og sinus til b herover. Og for at gøre det, så skal vi dividere. Så det hedder b divideret med sinus til b